Har du startet det her kamera? Ja. Nå, okay. Wow. See you. Vi ses. Og her er vi på første nedkørsel, inden vi kommer ind på den rigtige nedkørsel. Det er Sølpinden! Og her har vi Anders Breinhøj in front. Anders Breinhøj Factory Rider. Og her rammer vi så sporet. Første lille hop. Ind i en venstresving. Og kæmpe burn. Nøj, det er fedt. Og vi har jo selvfølgelig sat Sølpinden ned. Hop! Og her, og der er simpelthen så mange speed bumps, brake bumps over det hele. Og men altså, jeg kan jo ikke komme frem, fordi jeg har jo Anders Breinhøj foran mig jo. Jeg kører simpelthen så langsomt jo. Og her der fanger jeg lige Anders Breinhøj, vi kommer lige bagfra. Tak. Og her der kommer lige nogle små hop. Ja, der rører jeg lige. Og her der kommer vi ned, og så overhælder vi lige igen her. Det var ikke super stærkt det der. Måtte vi lige ude for sporet. Her kommer nok det stejleste stykke. Og kæmpe bøf. Og vi har Anders Breinhøj, han er sat. Anders Breinhøj, han er sat. Jeg kan høre Anders Breinhøj, han er ikke bag ved mig. Det er nu jeg angriber Anders Breinhøj. Og her der er vi lige på et fladt stykke, hvor vi lige skal træde lidt. Ja, nej, det ser ikke så godt ud det her. Ej, jeg tror lige, vi må tage en lille slapper her. Men det kan vi ikke nu. Vi kan ikke vente, Jonas. Jonas, vi kan ikke vente nu. Hvad? Nej, Jonas! Det var bare fordi du er foran. Og her der har vi Jonas Lindberg. Brake Factory Rider. Jeg siger dig, han kører stærkt. Og her er vi faktisk nede i den laveste sektion her. Vi starter faktisk i bunden. Nu kommer vi til det vildeste græsstykke. Der sker lige noget af det her. Der sker noget af det. Hvad sker der? Jonas Lindberg er slet ikke til at styre. Og Jonas Lindberg, han har lagt sig i front. Hvad skal det dog ikke blive til? Hvad skal det dog ikke blive til? Jonas Lindberg har lagt sig i front. Ja, der kommer noget af det fra Sebastian her. Det er skarpe venstresving. Og der bliver trådt rigtig meget. Vi kører stærkt. Nej, det kører stærkt.
så bliver de jo ved. En rigtig high-speed switchback trail her. Det er super lavet. Det er simpelthen så fedt det her. Så der var jeg lige ved at køre med Anders Breinholts baghjul. Jo, det er meget faktisk. Og her der rammer vi så lige nogle... Wow! Der lavede jeg vist nok lige en overhældning der. Prøv lige at se en overhældning der. Prøv lige at se, hvor han bare overhælder. Jeg kan faktisk slet ikke følge med mere. Anders Breinholt er blevet sat på hjul. Der skal det dog ikke blive til med Anders Breinholt. Her hvor vi kommer ned, hvor vi krydser XC-sporet lige om lidt. Og nu kommer der et stort kastehop. Woo! Hæppekor der. Og så den sidste her. Pas på! Og her stopper vi så. Her stopper festen for i dag. Mine hænder. Det der, det gik stærkt.